Har hon sagt något? Nej, inte ett ord. Inte ens när de duschade av henne. Och danskan, var är hon? Hon är på väg. Aha. Hej, hej. Göran. Eva. Det här måste ha med skogsmannen att göra. Hur kom hon hit? Några viltvårdare som hittade henne mitt ute i skogen. I Silverhöjd. Körde de hit henne. Hon har inte sagt något än. Ingen vet vem hon är. Så tänk om hon har rymt från honom. Det kan ju fan vara vårt stora genombrott. Jag vill prata med henne. Eva, för fan. Jag ringde precis sjukan. De sa åt oss att låta henne vara i fred. Hon är ju skitdåligt. Låt mig få vara ensam med henne bara några minuter. Hej. Eva heter jag. Jag vill bara ställa lite frågor. Är det okej? Hallå? Er det noget, jeg kan gøre for dig? Jeg elsker dig. Hvem taler du med? Ikke nogen. Hvor længe? En uge? En måned? 3 år. 3 år? Tænker du overhovedet over, hvad det betyder for mig? Det gør du jo så rigtig selv. Hvad fanden mener du med det? Hvad var det første, du sagde til mig på hospitalet, da jeg havde allermest brug for dig? Hvad? Hvor har du gjort mig forskrækket? Jamen, du havde gjort mig forskrækket. Havde jeg? Jeg lå der fuldstændig forslået, så jeg ikke kunne holde stammen på mig selv. Og så synes du, jeg har gjort dig forskrækket. Skulle den sindssyge idiot, der gjorde det, der skulle gøre dig forskrækket? Men det gjorde fysisk rundt på mig, sikkert sådan der. Fysisk rundt på dig? Med dig. Forsvind ud af mit hus! Hvad så forstår du mig? Stop det der! Hvis der er noget, jeg har svoret, så er det, at jeg aldrig nogensinde vil leve sammen med en mand, der slår! Må jeg spørge, hvad er planen nu? Hvis I bare kan hjælpe mig med et hotel ind i Odense, så... Ja, selvfølgelig. Jeg tror, jeg kan ikke købe bilen. Selvfølgelig.
Jeg var også nede, helt nede for et par år siden. Ved du, hvad der hjalp mig? Hvad? Træning. Hård træning. Jeg svedte mig simpelthen ned af problemerne, og det virkede. Okay. Jeg kunne sgu godt trænge til at komme i gang igen. Kunne være, vi skulle træne sammen? Så vi holde hinanden til ilden. Ja, jamen, det var da godt være, at man skulle prøve det. Jeg kunne i hvert fald godt trænge til det. Ja, da op, du bør da ikke. Du er der. Sten. Jeg suger maven så meget ind, at jeg har den her stol lige op i røven. Okay. Det synes du ikke var sjovt. Jo, ja. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg er ikke smukt. Vi ser, når du er. Ved du hvad, John? Det er ligesom, om der er noget, der er forandret, efter du er kommet. Hvordan? Men du er sådan det store pust ude fra verden. Synes du det? Og ved du, hvad alle de taler om det? Gør de det? Ja, det er ikke lige positivt, alt det, de siger. Men... ved du, hvad jeg synes? Jeg synes, man skal give folk en chance. Når man har prøvet noget, der fejler, så er der noget med dig, John. Hvad er det? Noget frækt. Noget frækt? Nu vil du ikke misforstå mig, men det er sådan noget, en kvinde kan se. Også to vi sådan nogle outsider her. Ja. Jeg er så træt af den her by. Det er ligegyldigt, hvad man gør. Folk har fødderne så dybt begravet i plovfugerne. De er ikke til at råbe. Da jeg blev skilt, jeg har været gift med en advokat. Jeg fik ikke nogen børn. Folk er så skide bange. Så angste. Alle har noget på alle her. Til at blive klaustrofobisk af. Ved du hvad, det er noget, jeg kender til. Der er nogle ting, jeg ikke har fortalt andre eller næsten, som jeg gerne vil fortælle dig. Det er en drøm, jeg havde med... Jeg drømte to ord. Hvad var det for ord? Frihed og kærlighed. Frihed og kærlighed. Hvor er det smukt, John. Hvor er du egentlig klog? Jeg har også en drøm. Vil du høre den? Ja. Den begyndte sidste år, da jeg var ude at rejse, og den fortsætter nu, hvor du er kommet. Hvordan det? Jeg rejser ind i en vidunderlig smuk by, Tyrkiet, som hedder Antalya. Der var masser af skandinaver og danskere. De har sådan et netværk. De omgår slet ikke de lokale, det behøver de ikke. Så dejligt, solen skinner, og folk går smukt klædt. Der kunne jeg godt tænke mig at bo og arbejde. Godt tænke mig at åbne et wellness-center dernede. Hvad fanden er det? Er det et bordel? Nej, John, hvor fjollet. Jeg vil sgu være meget ked af, hvis du rejser. Du kan da tage med, John. Mig? Os to, John. Os to? Men du må ikke sige det til nogen, at vi kender hinanden. Nej, nej. Det holder vi for os selv, ikke? Ja, ja.